velkommen tilbage til vores kanal. I dag, der er det spændende, fordi det her, det er en sæson 2 af City Girls. Det er en gammel serie, vi havde sidste sommer. Vi har simpelthen valgt at lave sæson 2 af City Girls. I dag er vi taget til Hamborg. Ja, det er vi i hvert fald. Jamen altså, mine damer og herrer, Hamborg. Hvis I skulle være tvivl, så ligger Hamborg altså i Berlin. What the fuck? Og hvis I skulle være tvivl, så ligger Hamborg altså i Tyskland. Så den her video, den er altså betalt og sponsoreret af DSB, så det er dem, der har gjort det muligt, at vi kunne udvide sæson 2 af City Girls og dermed komme til Hamborg. Så tusind tak til DSB. Hvis I ikke kender City Girls, så går det også ud på, at vi tager til forskellige byer. Vi undersøger deres attraktioner, spisesteder, shoppingmuligheder og fortæller lidt fakta om byen, så man ligesom ved lidt, hvad er det her egentlig for en by. Her i Hamborg, der skinner solen og har super lækkert. Så, vi synes bare, I skal tage med, når vi nu skal ud og udforske Hamborg. Det bliver bare nice. Skal vi så ikke tage afsted og finde ud af, hvad den har at byde på? Det synes jeg, vi skal. Hamborg er den 8. største by i Europa, med et indbyggertal på over 1,7 millioner. Det er altså over halvdelen af, hvad der bor i hele Jylland. Det synes vi er ret vildt. Det er bare vanvittigt. Lige her om bag mig, der er der en spændende bygning. Der kan du se nogle forskellige ting. Der er blandt andet noget, der hedder Hamborg Dungeon. Men det er noget gyserhalløj, så det tør mig at sige altså ikke. Så vi har valgt at tage ind i miniature Wonderland i stedet for. Og det er pissefedt derinde. Det er et sted, hvor de laver små figurer og modeljernbaner. Og der kan man se forskellige ting fra en masse forskellige lande. Blandt andet fra Rom. Og så kan man se noget fra Skandinavien også. Og så er de altså også lavet noget med en lufthavn, hvor man kan se en masse forskellige flotte flyvemaskiner. Og være kulturel og sådan noget, så kan det her altså virkelig godt være noget for dig alligevel. Fordi vi synes, det var enormt fascinerende at se alle de her ting med lys på, se flyvemaskiner og tog, der kører. Det var altså virkelig, virkelig fascinerende. Hvis du kan lide små miniatyrting, hvilket jeg tror, du godt kan, så skal du altså smutte herind. Lige bag i mig, der kan man altså se en masse rundfartsskibe. Hedder de det? Okay. Der har Helena og jeg lige været ude og sejle med Alstar. Rundfart. Og det var skide hyggeligt, men hvis I skal ud, så sørg lige for at booke en med engelsk guide. Fordi vi fik en tysk guide hele vejen rundt i en time, og det forstod vi jo intet af, selvom vi har det på minimum. Men det var skide hyggeligt og har smadret og smukt. Og sejle lige vand og lige at se smukke bygninger og flotte ting, så tager helt klart ud på Alstar Rundfart. Hagenbæk Zoo er den første zoologisk have, hvor man gik fra at have dyrene i bure til i stedet at lave små områder til dem. Og den blev altså åbnet her i Hamborg i 1907. Vi er altså ret store fan af, at dyrene har meget plads, så selvfølgelig skulle vi tjekke den ud. Vi står lige nu inde i Hagenbæk Tierpark, som er zoologisk have her i Hamborg. Heromme, der har vi dyr. Hvad er det for en dyr? Men her i den her tierpark, der er mange, der kigger. Men det er fint nok. Der har de både den almindelige zoo, og så har de et tropisk halløjland med akvarium, hvor man kan se hajer. Du kan købe det separat, en billet af hver, eller også kan du købe en kombi-billet, hvor man altså får til begge lande. Det har vi gjort i dag, så vi har set det hele. Udover det, så har de altså også her en udstilling, hvor man kan se dinosaurer. Og de er lavet som den rigtige størrelse, som dinosaurerne var. Og det er ret cool at se, fordi så bliver man sådan helt mindblown over, at der er lavet sådan nogle dinosaurer. Så hvis du godt kan lide at fodre elefanter, og hvis du godt kan lide at se dinosaurer og hajer og alle mulige andre spændende dyr, så skal du altså tage her til Hamborg Zoo. Her i Hamborg, der kan man blandt andet se Sankt Mikaelskirken, som jeg står lige foran, og den er meget stor og meget flot. Hvis dine forældre de vil tage dig med ud og se en kirke, så sig, at det skal være den her. Kirken er meget genkendelig på grund af dens høje sorte tårn og det flotte guldur. Så der er en vips.
Så hvis man vil være lidt kulturel, så er det altså den her kirke, man skal gå ind og se, for den er meget, meget flot. Vidste du, at der er flere broer i Hamborg, end der er i Venedig eller Amsterdam? Der er hele 2.845 viadukter og broer, som er bygget til at krydse Elben og Alstern. Mange af broerne er altså også over 100 år gamle. Det synes vi er ret vildt. Det er altså mere end hvad mig og Lena er til sammen. Så det er ret crazy. Hvis du ikke har Morma inkluderet på dit hotel, så har vi et godt sted, hvor du kan komme og få noget mad to go. Og det hedder, skal jeg så lige finde ud af, vi tror det hedder Fom Albert. Og det er altså sådan et sted, hvor man både kan få morgenbrød, man kan få kanelsnegle, man kan få tyske specialiteter og en masse andet lækkert brød. Og så kan du altså også få en meget god kaffe, som vi blandt andet kan anbefale. Og det er altså en caramel latte macchiato. Og det smager altså bare rigtig lækkert, så hvis der ikke er morgenmad inkluderet, så kan du altså gå derhen og få noget rigtig lækker morgenmad, og så sætte dig et dejligt hyggeligt sted. Som for eksempel her ved Alster. Så har vi været inde og teste en café, og det er den, der står lige her bag mig. Den hedder Suka Munashi. Suka Munashi. Ja, ja. Det er det sødeste nogensinde. Mig og Signe, vi følte, vi var prinsesser. Og der er lækre cupcakes og kager med bær og cheesecake og alle kager. Og så er der lækre kaffe. Du kan få rigtig, rigtig mange lækre. Også nogle søde drinks og sådan noget med bær og sådan noget. Ikke? Og vi har været herinde og smage. Vi smagte cheesecake og en bær-ting. En mus-ting. Yoghurt halløj med nødebund. Så lækkert. Og så fik vi en iskaffe og en chokolade. Og vi synes simpelthen, det var fantastisk. Her er flotte kager, god service, og selv når du er på toilettet, så er du en queen. Test. Hvad fanden skal jeg sige egentlig? Hvis du godt kunne tænke dig at nyde en dejlig lækker italiensk is, så kan du gå ind på iskæden Le Italiana. Der kan du få en masse dejlig is. Der er rigtig mange varianter at vælge imellem, så der er lige til enhver smag. Kan blandt andet anbefale mokka og hvad fanden fik du? Karamel og hembær. Men husk lige at ikke lave den samme fejl, som vi gjorde, at gå ind og sætte jer ved kafeteriet. Det er to go, så man skal finde et sted at sidde, for vi blev nemlig smidt ud. Så vi valgte i stedet for at sætte os ned ved vandet, og har også rigtig flot og meget hyggeligt. Og så nyder vi bare den her meget lækre is. Så den kan vi klart anbefale, hvis du godt kunne tænke dig en is. Men bare roligt, de ser ikke sådan her ud. I skal nok få nogle helt nye nu. Der er lidt pænere. Lige her bag mig, der er der en lækker restaurant, som hedder Vesuvio. Det er det, den hedder, ikke? Og det er italiensk, og der har Signe og jeg været inde og spise, og det er super, super, super lækkert. Pasta, pizza, alt det, man kender fra Italien, og det er virkelig god service herinde. Ligesom hvis man var i Italien, så det er super nice. Og tjenerne siger, ciao, bella, grazie, hele mulige ciaosen. Så det her, det er helt sikkert et besøg værd, hvis man er i Hamborg, og man skal finde noget lækker aftensmad. Hallo. Nu er vi kommet til en del, som Helena og jeg rigtig godt kan lide. Det er nemlig shopping. Fordi vi elsker at shoppe, og i Hamborg der er der rigtig mange muligheder for at shoppe. Lige nu der står vi på Jungfernens Steg. De har blandt andet mærker som Koss og Mango, Michael Kors og Douglas og Another Thing. Udover det, så er der altså også nogle store centre. Lige her ved Jungfernens Steg, der ligger der Europa Passage. Og derinde der ligger der både masser af spisesteder og god shopping med basale butikker såsom H&M også. Og så er der også et shoppingcenter, der hedder Alster Shopping. Stort center også, hvor der er en helt masse forskellige ting. Så du kan både gå i centret, hvis du skal lede efter noget budgetvenligt. Og så kan du også gå ned i den dyre gade, hvis du sparer op til en lækker taske.
Så alt i alt, der er altså Hamburg en rigtig fed by også at shoppe i. Det er bare så lækkert. Det er meget lækkert. Nu har vi altså oplevet Hamburg, eller så meget vi nu kunne, på 3 dage. Det har været en helt vildt fantastisk og ikke mindst hyggelig tur med en masse fede oplevelser, god mad og grin. Alt i alt er Hamburg en utrolig skøn by, og den har en masse at byde på. Er man på udkig efter shopping, kultur eller sjove oplevelser, jamen så har Hamburg altså hele pakken. Hiv din familie eller veninde med, og du vil få en fantastisk og ikke mindst mindeværdig tur. Nu ved du i hvert fald, hvad Hamburg er for en by. Og efter vores mening er det helt klart et besøg værd. Ej, så cute!